Ja, jeg har købt en svinekam, og den er ridset fra slagteren, men det, der er vigtigt, det er at gå ridsningen efter. Det kan samtidig knibe, at den er ridset tilstrækkeligt. Og det gør man med en finger, ser man efter, om ridsningen er i orden. Og der, hvor det ikke er i orden, og det er især ude i siderne, der må man lige ridse efter. Når man så har gjort det for hele stegen, så er det sådan, at der skal salt på stegen. Det, der er meget vigtigt, det er, at saltet kommer ned mellem hver svær. Jeg har afvejet den mængde salt, jeg sådan set skal bruge. Og det, jeg nu vil gøre, det er, at jeg vil vise, hvordan man kommer salt ned mellem sværene. Og det gør man simpelthen ved at køre med fingeren. Man kan ikke få ordentligt salt ned mellem sværene, hvis man ikke gør det på den her måde. Og det er for at sikre, at man får så sprød en svær som overhovedet muligt. Når man så har gjort det for hele stykket og er klar, så er det sådan, at det er meget vigtigt, at stegen ligger så lige som overhovedet muligt i brædepanden. Og til det formål her, der vil jeg bruge lidt staniol, fordi den er mere flad over den her side. Så derfor så laver jeg lige sådan en rulle staniol. Det kunne også være lidt skrællede kartofler, hvad man ellers har. Og så vil jeg lægge den i, og så vil jeg flytte stegen over, sådan at den kommer til at ligge så lige som muligt. Jo mere lige den ligger, jo større sandsynlighed er det for, at man får den fine sprøde svær. Jeg havde også nogle laurbærblade her, og dem kan man selvfølgelig stikke i for oven, men man kan også gøre det, at man lægger dem her under stegen, og så det giver en god smag til kødet, og kødet skal selvfølgelig også saltes. For at sikre så god en stegning som muligt, så vil jeg bruge et stegetermometer. Og stegetermometer, det skal ind i den side, hvor stegen er tykkest, og det er over i den her side. Og for at afmåle, hvor man skal placere sit stegetermometer, så kan man gøre det, at man simpelthen laver en måling af, hvor langt er der ind til midten, og så sætter man stegetermometeret i. Så er den klar til at gå i ovnen. Stegen sættes i en kold ovn, og stegetermometeret programmeres til, at den skal ringe, når der er 55 grader i centrum. Midt i en kold ovn. Så tænder man på fuld over- og fuld undervarme og på 200 grader. Og så vil stegetermometeret ringe, når den når 55. Ja, så ringer stegetermometeret. Den har nået temperaturen på 55 grader. Og jeg tager nu stegen ud for at se, om den vil blive sprød, når den fortsætter sin stegning. Det kan man gøre med en stegegaffel. Hvis den ser ud til at blive sprød, så fortsætter man stegningen ved 200 grader, til den er 65 ind i midten. Hvis man er lidt bange for, om den bliver sprød eller ej, så sætter man den op på 250 grader og steger ind til den er 65 ind i midten. Og det er det, jeg lige nu skal programmere den her om til 65 grader. Svinekammen er nu kommet ud af ovnen. Den er kommet op på en centrumtemperatur på 65 grader. Jeg tager stegetermometeret ud af den, og så skal jeg lige have den over på mit bræt her. Og så er jeg klar til at skære skiver af flæskesteg. De første her, de sådan falder sådan lidt ned. Normalt plejer jeg at sige, at de er til kokken. Og herefter så er man klar til at kunne skære et svært stykke. Værsgo, så er der serveret.